Hej YouTube. I dag har vi Christian med, og han er også YouTuber. Jeg spiller Fortnite. Ja, og han tegner også sin mor, der spiser sur slik. Sur slik, og den er meget dårlig i den video. I dag har jeg lavet 10 spørgsmål, vi skal svare på. Måske har du også lyst til at stille nogle spørgsmål til dine venner. Det er altid godt at lære sine venner bedre at kende. Okay, jeg starter. Kan du lide at læse, og hvilken bog læser du for tiden? Jeg læser i Valperro og den jyske forbandelse. 7 ud af 10, hvor godt kan du lide at læse? 7. Kan du lide at læse, og hvilken bog læser du for tiden? Altså for skala fra 1 til 10. 9. Hvad læser du? Wimbledon nok er nok. Nå. Hvis penge ikke var et problem, hvad ville du så købe? Et trådløst kabel. Okay. Hvis penge ikke var et problem, hvad vil du så købe? Så vil jeg købe en hammer, så jeg kunne ødelægge det trådløse. Kan du lide at sove længe eller så tidligt op? Det er forskelligt. Det er faktisk meget random. Hvad synes du er sjovt, og hvad for... Du skal ikke kigge i den lille. Stop. Hvad synes du er sjovt, og hvad får du sig til at grine? Lennart, hvad laver du for helvede? Det er også meget sjovt. Lennart, hvad laver du for helvede? Hvad synes du er sjovt, og hvad får dig til at grine? Det du lige sagde. Hvad er din favoritting at eje? PlayStation, iPad og telefon. Det der, min højtaler og min synthesizer, mit tv og alle umulige ting. Kan du lide musik? Ja, for helvede. Hvad for noget? Blue sky, the weather, the party and day. Jeg kan Det godt er lide Josh Ezra. Det er også ham, der har lavet sådan der. I'll be on a shotgun. Videre til næste spørgsmål. Er du kræsen, eller spiser du alt? Jeg spiser ikke alt, men jeg er heller ikke kredsen. Jeg er heller ikke kræsen, hvis jeg får pølsemix. Hvad er din livret? En livret, det er pølsemix. Det er aldrig smagt. Og min pasta med kødsovs. Hvordan ser din perfekte dag ud? Det ved jeg ikke. Min bedste dag, det er Josh Ezra, og så kommer du. Og så spiller vi også bare i Fortnite. Ja, og vi spiller mest Asper's Playroom. Hvad er dit bedste fag i skolen? Idræt. Hvad er dit bedste fag i skolen? Det er billedkunst, matematik og idræt og dans. Nå. Farvel! Husk at like og subscribe. Det var virkelig hyggeligt. Vi håber, at I subscriber og liker, som vi sagde.